Rita Klint. I søndags startede DR1's nye store dramasatsning, Borgen. Og jeg står her sammen med Willy Søvndal for at få en kommentar efter første afsnit. For Willy, føler du også dig selv repræsenteret i Borgen? Ja, det gør jeg. Jeg synes, jeg ligner Brad Pitt. Jeg tror, du misforstår mig. Føler du også dig selv repræsenteret rent politisk i den nye dramaserie Borgen? Jo, men det vil jeg sige, det gør jeg helt sikkert. Og hvem synes du så minder om dig? Jeg synes, jeg minder om Brad Pitt i Fight Club. Willy, du minder overhovedet ikke om nogen i Fight Club. Jo, jeg vågner tit om morgenen og føler mig meget aggressiv og skizofren, så det vil jeg sige, det gør jeg. Jeg må sige, at jeg ærligt har lidt svært ved at forestille mig dig som Brad Pitt i Fight Club, Willy Søvndal. Men det er muligt, men det er fordi, du ikke kender SF-reglerne. SF-reglerne? Ja, SF-reglerne, regel nummer 1 i SF. Vi taler ikke om vores partiprogram. Regel nummer 2 i SF. Vi taler ikke om vores partiprogram. Og regel nummer 3, hvis du er ny og ung i SF, så må du slås. Jeg må sige, at det lyder umiddelbart ret urealistisk, og jeg har også svært ved overhovedet at forestille mig dig slås. Det tvivler jeg på, du kan. Nå, det har du. Så skal vi lige teste det. Kom så skal jeg da rundt og hygge mig lige vise dig, hvordan vi gør det. Jamen, jeg tror, vi siger tak for i aften, og tak til Willy Søvndal, og så smutter vi. Nu! Nå, så